En af de vigtige arbejdsopgaver i farstalden den første uge efter faring, det er gennemgangen af pattegrisene. Det vi kigger efter her, det er om der eventuelt skulle være kommet nogle benproblemer ved nogen, der er kommet nogle klovslid eller knæslid, eller vi har nogle diarréproblemer. Det skal der tages hånd om rigtig hurtigt, så hvis vi får gjort arbejdet rigtig godt den første uge eller de første 5 dage efter faring, jamen så bliver det lettere forløbet resten af tiden. Derudover så er det en god idé at holde øje med, om der er nogle grise, der er ved at falde fra. Vi har jo allerede lavet kuldudjævningen, så nu skal vi se, om søerne de reelt kan passe de grise, der er der. Hvis der skulle være det, jamen så markerer vi stierne med en klemme eller lignende. Den sidste ting, der er rigtig væsentlig her, det er, har vi diarréproblemer i stalden, jamen så er det vigtigt at holde øje med, om vi ikke får slæbt det med rundt i de resterende stier. Det vil sige, er der nogle diarréstier, så tager vi dem til sidst, for vi ikke får det slæbt med rundt. Det er den interne smittebeskyttelse, der skal være i højsædet herinde.